Hej, velkommen til elektroniktest. Vi har i dag fået vores første køler fra Alpenføen. Det er deres Brocken ECO. En fin kasse, ikke sådan noget fancy, det ene eller andet. Bagpå der står her lidt om den, der står hvor stor den er. Den vejer 600 gram. Og hvad sokler den passer på? Den passer på det en Intel sokkel 2011, 1155, 1156, 1150 og 775 AMD. M3 Plus, M2, M2 Plus og FM1. Der er sådan lige hurtigt om, hvordan den ser ud. Lad os prøve at få den åbnet, så vi kan se, hvad det er for noget. Først kommer en brugsanvisning. Eller en installationsguide af det. Den er faktisk ret stor. Lad os se. Lad os få den foldet ud her. Og det står på tysk og engelsk, kan jeg se. Og der var ikke noget på den anden side. Den vender vi tilbage til en gang. Hvis jeg kan få den sammen igen. Sådan der. Backplate. Og der er med, så man kan sætte to blæsere på faktisk. Blæseren. Det virker faktisk som en fornuftig blæser, der er ikke noget, den er ikke løs i lejeren eller noget. Der er faktisk rigtig meget gods i den, så jeg tror ikke, der er så meget resonans i den og så videre. Men det får vi set i en anmeldelse, hvordan den larmer og så videre. Og selve køleblokken her, med de to towers, der er så et stykke imellem her. En rimelig stor flade køleblok, hvor heatpipen går direkte igennem, så den køler direkte på dem. Ja, lad os se, om vi ellers har i kassen. Det er montagesæt. Der er rigtig meget tilbehør til den her, det er helt vildt. Jeg tror, det var, hvad vi havde at vise om den lige indtil videre. Jeg vil lave en video om, hvordan den er at montere. Den vender vi tilbage til senere. Jeg tror ikke, jeg har andet at sige andet lige nu end husk at subscribe og følge med, hvad der ellers sker på siden. Godt, hej.